den smukke og bedre genre for med Philip også. Lige så kan vi tænke, at genre har bare noget mere frem i dag. Så lige umiddelbart, når vi har bolden i højre side, har bedt Conrad også indkamp om at trække lidt længere ned, ikke, for at modtage bolden. Han behøver ikke at ligge så distanceret, men mindre vi sender ham i frimærken. Det skal altså heller ikke være for fint til en gang imellem, ikke? Det er helt okay, og et kæft med fed angreb, vi har bygget op, ikke? Præcis som vi har aftalt. Bare en gang imellem, hvis det er, vi har brug for en sweeper, så smæk den lige langt. Bare lige en enkelt gang, for at vi kan skubbe lortet op, ikke? Det er smukt, smukke angreb, men en gang imellem, vi kan godt lave den grønne, altså bare tryk dem op, ikke? Ingen har lige sådan noget ting mere på. Er der nogen, der har noget positivt, negativt, whatever? Jeg har noget. Indkastet, drenge. I søger alle tre imod, og så står vi bare stående. Der er en, der når PC er imod, så er en, der søger i baggrunden, så de kan sagtens løbe fra den. Lidt væk fra linjen, så vi bare får opført fra linjen. Prøv at lægge helt sådan bare på lige akkurat ikke ligge offside, så vi kan, at når vi slår bolden her, så skal vi være der med det samme. Det er præcis, så er det også bare vigtigt lige to sekunder. Næste gang, om BN får bolden deroppe, hvor vi slår en lang bold på ham, så er det også vigtigt, at han faktisk har nogen at lægge bag på. Der er det vigtigt, at centrum ikke kommer op og støtter ham, fordi det kan godt være, at han kan tage den ned. Han kan ikke holde på den i 30 sekunder, vel? Tag ned, tag to berøring, så skal der altså komme til et spændingsmiljø, ellers så kan vi ikke bruge det sådan noget. Skal vi også gøre en takling af ham der med fuller hår, han bliver ja, men det er også ved, hvor mange gange har vi taklet ham to gange, eller så han er kommet forbi fire. Så kan bare på kroppen med ham, mand. Enten at gå på kroppen med ham, eller også afvente at kigge på den fucking bold, og så stå til på det rigtige tidspunkt. Han er helt udmærket, men så god er han heller ikke, mand. Det er alt for meget respekt. Og igen, han er højrebenet, og kun højrebenet. Jeg har ikke set ham bruge venstre endnu. Så luk ham nu bare ud af i banen, men han er ikke farlig der. Bare hvad man har kommet ind af, det er også det, han tror. Men hold i det, vi skal ikke have bagklub. Bare lige en enkelt ting på, når vi har defensivt dernede 4-1-4-1. Rigtig fed støtte, vi får igen ude fra Adam og uden. Skal han ikke være et kys. Når Adam er herude, og han får sin bak med, der er det super vigtigt, at vi ikke havner i den 2-1-situation, så Valde han har været pisse god til at skubbe ud, så kræver det bare, at resten følger med også. Mav, du er også med frem, du mangler lige det sidste en gang imellem. Så hvis der er, vi lægger... Det kommer slet ikke over modsat, altså... Nej, men det er også derfor, at jeg siger, så bare løg, så bare, netop som Frem siger, hvis ikke de smækker den over modsat, hvis vi ved det, så skal, altså hvis de endelig gør det, skal de først bruge stationen for at få den over, ikke? Så hvis det endelig er, så bare ryk det over, mand. Vi kan sagtens gøre sådan, så bakken er her i princippet, og så har vi lukket hele det her område. Så kan det, skal de være velkommen til at smække den her, og så er vi hurtigt sideforskydende, og så lukker vi på samme måde der. Så sørg for at støtte op om hinanden, og så specielt ham, der ligger hen, om det er Mikkel eller Jakob, det er sådan set ligegået med. Bare en af jer, der ligger inde i mellemrummet her, for de elsker at spille mellem de kæder, ikke? Så bare det, gutter, ikke? Og så bare lad os gå ind og vinde den her fucking... Ja! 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 Ja!